jeg synes, at det har været vidunderligt at få lov at arbejde med Anhalter Bahnhof. For nok findes der kun et lille fragment tilbage af Anhalter Bahnhof som bygning, men som mental konstruktion. Altså det her sted, hvor som på mange måder både repræsenterer Weimar-republikken og Nazi-Tyskland. Det er jo hele Europas historie samlet et sted, eller Europas moderne historie samlet et sted. Så er utrolig sådan ladet for mig at skulle bygge på det her sted. Og hvis man kan tale om bygningens symbolik, altså når man hører interview af tidligere eksil-tyskere, som tog ud af Berlin i 33, og så vil de alle sammen nævne og fortælle om det her sted, og det er jo stedets enorme betydning på folks erindring, at de vil alle sammen på et tidspunkt nævne, hvordan de siger farvel til deres hjem og til dem, de elsker på Anhalter Bahnhof. Og så derfor er det også sådan en mental konstruktion, som jeg synes er altså det er vidunderligt som arkitekt at få lov at indgå i den sammenhæng og være med til på en måde at forstå det her spøgelse. Vi står foran det fragment af indgangsportalen til Anhalter Bahnhof, som i 20'erne og 30'erne var Europas største banegård. Og det var det sted, hvor rigtig mange kommer til Berlin i 20'erne i Weimar. Tiden for at være med til det her fantastiske, der skete i Berlin, også som intellektuel og videnskabelig hovedstad i Europa. Og så kommer Hitler til magten, og på mange måder bliver Anhalter Bahnhof en af de steder, som er sådan en backdrop til hans propaganda, og det er også her, at der bliver deporteret en frygtelig masse mennesker ud, og det er herfra, at mange mennesker går i eksil efter 33. Fragmentet her bag ved mig betyder jo alt for, hvordan vores bygning er kommet til at se ud. Altså det er udgangspunktet. Det er det eneste, der er tilbage i virkeligheden, som er spor fra Anhalter Bahnhof med alt, hvad den har betydet. Så ruinen er næsten blevet sådan et museumsobjekt, som vi skaber en ramme omkring. Så på den måde vil bygningen ikke have set ud. Den bygning, vi har tegnet, vil ikke have set ud, som den gjorde. Hvis ikke den her stod der. Jeg synes, jeg føler mig fantastisk heldig. Jeg synes, det er meget sådan den type af arbejde, vi gerne vil lave. Men det er også en kompliceret opgave, og der er mange følelser involveret. Rigtig mange følelser omkring stedet. Og det, som vi gerne vil, det er at have respekt for den historie, uden at være sentimental eller uden at kan man sige, overdrive den relation. Så det, vi gør, vi laver den nye bygning som sådan en backdrop til den fragment, som i virkeligheden har været vidne til alle de her forfærdelige ting og også de gode ting. Og så skaber vi en plads imellem den nye bygning og portalen, som på en måde repræsenterer den, hvad skal man sige, både historien og den tid, der er gået siden, at banegården bliver revet ned. Vi har skabt bygningen som en form for tolkning af en transitbygning. Altså alle tiders transitbygning, kan man sige. Færgeterminalen, eller togstationen, eller lufthavnen. Altså det store spænd. Og så har vi arbejdet med hele pladsens formgivning eller topografi, sådan at når du bevæger dig ind i huset, så kan du ikke se horisonten, fordi hele gulvet kurver på en måde, så du bevæger dig opad, og så langsomt kommer du til at se horisonten, når du bevæger dig op, og så kan du bevæge dig op i udstillingen derfra. Så der er selvfølgelig nogle symbollag i bygningen, som både relaterer til, hvordan Anhalter Bahnhof så ud, altså sporene kom ind på første sal, man bevægede sig op
af en stor hovedtrappe ud til sporene. Så det at på en måde repræsentere den følelse, det må have været, at skulle tage afsted og ud i det fuldstændig ukendte, når man tog i eksil herfra, eller var tvunget i eksil herfra. Ja, og man kan sige, det er jo enormt relevant i dag. Der har aldrig været så mange mennesker på flugt i verden som i dag, og det at forstå dem, der er på flugt stadigvæk som folk, der er i eksil, og at hvad det er for en tilstand at være i eksil, altså være vægtløs og være uden. Jeg vil sige, man mister sin identitet fuldstændig samtidig med, at man mister sit sprog og den kultur, man rejser fra, som er med til at skabe, som jo på mange måder er med til at skabe dig som person og den identitet, du har. Så jeg vil sige, jeg håber, at Exilmuseet her kan være med til at understrege relevansen af at forstå, hvad det vil sige at blive tvunget i eksil.